handle om situationen i Gaza, konflikten mellem palæstinenserne og israelerne. En tidligere topleder for Hamas militærgren siger nu, at Hamas stod bag kidnapningen og drabene på 3 israelske teenager i juni. Hamas-veteranen Saleh al-Aruri tog ansvaret for drabene, da han talte ved en konference i Tyrkiet i går. Men ingen af de nuværende ledere af Hamas har bekræftet hans udtalelser. Drabene på de 3 israelske teenager og et efterfølgende drab på en palæstinensisk teenager startede hele den nuværende konflikt, der fik den til at blusse op igen, om man vil. Hamas har siden juni nægtet at have beordret de 3 drenge kidnappet og dræbt. وكان الحراك الجماهيري قد اتسع ليشمل كل الأرض المحتلة ووصل ذروته في العملية البطولية التي قامت بها كتائب القسام بأسر المستوطنين الثلاثة في الخليل. وفي هذه العملية حدث اضطراب كثير، والبعض يقول إنها مؤامرة أو إنه من الاحتلال. لا، هي عملية من إخوانكم في كتائب القسام قاموا بها نصرة لإخوانهم الأسرى في داخل السجون الذين كانوا يضربون على الطعام. Og her i studiet kan jeg sige velkommen til dig, Morten Pelt. Du er journalist. Du er netop kommet hjem fra en tur til Israel og Gaza. En tur, der aldrig vil glemme, kan jeg vist godt sige. Og det er den, vi skal høre lidt mere om nu. Fordi du rejste ind i Gaza lige inden våbenhvilen blev brudt. Forklar os, hvad det var, du oplevede i Gaza, da angrebene begyndte igen. Jamen, jeg var taget ud sammen med min fikser og skulle lave... som er sådan en journalister bruger til at hjælpe. Ja. Ud i et område, som vi valgte ud fra den betragtning, at det ville være farligt at sætte ud, hvis våbenhvilen blev brudt. Og vi kører ud i Khan Yunis, som er stedet, hvor min fikser også kommer fra, som er et af de hårdest ramte områder, hvor det område, vi kom ud i, var der 52 hjem, der var jævnt med jorden. Og imens vi er derude, hører vi en israelsk granat, der bliver skudt af. Og jeg spørger selvfølgelig min fikser, om det er sikkert. Han siger, ja, men det er ikke her, det bliver ikke ramt. Og vi bevæger os længere ned mod den israelske grænse, og pludselig oplever vi, at 200 meter til højre for os, der springer simpelthen en granat. Og i det øjeblik, der udbryder der panik. Altså alle mennesker søger væk derfra, hopper på biler, lastbiler og motorcykler for at komme væk. Og vi sætter så kursen ind mod Gaza i flugt sammen med alle de andre. Hvordan havde du det der? Ja, vi kommer frygteligt tæt på lige pludselig. Altså jeg tog derned for at skildre mennesker, som lever under konflikt. Og du skulle en række artikler. Ja, og jeg synes, det var meget, det kom meget tæt på. Hvad I troede, at våbenhvilen den ville bestå, siden I tog til det her område, eller hvad var årsagen til, at I tog bevæger ind i det område? Altså planen var, at hvis våbenhvilen ikke ville blive forlænget af den udløb, så var det den sidste mulighed for at se det område. Og i og med, at min fikser kom fra det område, så regnede vi også med, at netværket ville være i orden. Da vi så er tvunget til at tage væk derfra, der bliver vi faktisk overhalet af en firehjulstrækker med Hamas-folk. Og det viser sig så, at de faktisk har affyret raketter mod Israel fra det område, vi var i, bare en halv time før vi kom. Og din fikser bliver så også skilt fra sin kone og datter, da der opstår de her uroligheder? Ja, altså lige 2 minutter før vi faktisk bevæger os på gåben ned mod området, hvor nedslaget kommer, der møder han sin datter, og han siger til hende, hvad laver du her? Har I sagt til din mor, I skal ikke være her, det er for farligt. Og han ringer så til sin kone, og hun siger, at hun lige kommer tilbage i ruinerne af deres hjem og hente nogle ting. Og da vi så tager flugten ind mod Gaza by, der er han tvunget til, har fuld forståelse for, at holde ind til siden, mens menneskehavet sådan set bare overhaler os, og ringe for at finde ud af, om hans kone og datter er kommet i sikkerhed. Og da de så er det, så sætter vi så kursen ind mod Gaza, hvor vi så til højre for os kan se, at der falder flere raketter ned. Så I søger sikkerhed i Gaza by? Vi kører ind mod Gaza by, og i kraft med, at tingene ligesom eskalerer derfra, at der kommer flere angreb for Israel, der er vi nødt til at køre rundt inde i Gaza i en masse små gader og en masse omveje, fordi at vi er nødt til at holde os fra Hamas-relaterede steder. Og det var med pulsen højt over. Og prøv at beskrive Gaza før og under, eller det vil så sige under og så efter våbenhvilen. Altså man kan sige bare i forhold til 6 timer før, når du kører rundt inde i hjertet af Gaza, der var liv, der var marked, der var mennesker på gaden, der var æsler, og det summede bare liv.
Og da vi så kører derind under angrebene, der er det fuldstændig mennesketomt. Og det er næsten i sig selv skræmmende. Hvad gjorde I selv? Jamen, vi tog ned på det hotel, som jeg havde booket, og finder faktisk ud af, da jeg er på det, at det er et af de hoteller, de ikke regner for at være sikre. Og skifter så til et hotel længere hen af strandpromenaden, hvor der er amerikanske og engelske journalister. Og der vælger jeg simpelthen at overnatte på en sofa i receptionen indtil næste morgen. Og, hvor du så allierer dig med nogle af de udenlandske journalister? Ja, jeg teamer op med en engelsk journalist fra The Guardian, Harriet Sherwood, som vi venter simpelthen på at få et lift ud, og vi får at vide flere gange, at vi skal køre om 10 minutter, og hver eneste gang, 4 gange bliver det udskudt en time, simpelthen fordi det ikke er farligt, fordi det stadigvæk er kampe i grænseområderne. Og hvem skal køre her? Jamen, vi får fat i en lokal fikser, som kører i en bil, hvor der er tv skrevet på hjelmen og på taget. Og den køretur var næsten mere skræmmende end ind mod Gaza by under angrebene, fordi at her er der er ingen mennesker overhovedet derude, og kører igennem sådan et mennesketomt bybillede mod en grænse, ikke, hvor man ved, at der kan komme angreb noget som helst. Det er både angstprovokerende og adrenalinfremkaldende. Ja, hvad tænkte du under den køretur? Jamen, jeg tænkte, at der er forskel på at skildre historie og så på at blive en historie. Og man kan sige, at jeg har altid fået at vide, at du skal kigge på din fikser, og hvis han er bange, skal du være bange. Og chaufføren, vi havde, der kørte os ud der, han var meget nervøs, og det samme var den engelske journalist, som har været i området mange gange før. Som var rutineret. Ja, så det satte selvfølgelig aftryk i mig også. Men nu sidder du så her. Hvordan gik det sidste stykke af turen? Jamen, da vi rammer den første checkpoint med Hamas, kan vi også godt mærke, at de er meget nervøse, og de spørger, hvad er situationen inde i Gaza. Vi får så lov til at rejse det sidste stykke videre mod grænseovergangen Erez, hvor da vi befinder os der, kommer der faktisk raketter mod grænseovergangen, så vi er nødt til at søge i dækning der. Så det var en meget voldsom nyhed. Også en voldsom afslutning, kan man sige, ud af Gaza. Det var jo, du tog ned for at skrive en artikelserie om menneskene på begge sider af konflikten. Hvad bliver det for en artikel? Altså det bliver mere nærværende, og det bliver dybere på et andet niveau, fordi en ting er at sidde herhjemme og se angrebene fra første parket i sofarækken, og en anden ting er så at være 200 meter fra en granat, der slår ned, og det sætter selvfølgelig aftryk, og det vil alt andet lige også komme til at farve artikelserien alligevel, fordi at jeg simpelthen nu har en større forståelse for, hvad det palæstinensiske folk lever under, fordi at vi andre havde så muligheden for at komme ud, men de lever stadigvæk under den israelske aggression. Og hvad er det for aftryk, det sætter hos palæstinenserne? Jamen, de prøver jo på at sige, at overbevise sig selv om, det nok skal gå, ikke? Men den nat, hvor jeg var derinde, der skete 28 angreb, hvor en 3-årig pige blandt andet får sprunget sit baghoved væk, så det burde ikke være det burde ikke være noget menneske værdigt at leve under sådan begivenhed. Og hvilke oplevelser noget du har fået så på den israelske side? Jamen, jeg fandt ud af, at man kan sige, at hvis Israel ikke havde det missilforsvar, de havde Iron Dome, så var tabstal selvfølgelig også større der. Man kan sige, at israelerne har en lidt mere pragmatisk tilgang til det, når der bliver blæst sirener ud, at de simpelthen søger beskyttelseszone. Der kan man sige, at palæstinenserne har ikke nogen beskyttelseszone, så de kan simpelthen sætte sig under hjørnet i et hus og så håbe på det bedste. Og hvad gør det ved indstillingen til krigen, indstillingen til bombardementerne? Jeg vil sige, altså på den israelske side er der stadigvæk en ro over det, som er palæstinenserne vel ondt. De palæstinenser, jeg har snakket med, også under konflikten, ikke? Jamen, det er hverdag for dem, og derfor så sætter det sådan set ned, og så håber de for det bedste for dem og deres familie. Skal du afsted igen? Jeg skal tilbage på et tidspunkt, men jeg vil nok sikre mig, at våbenhvilen er længere, men jeg har også lært, at en våbenhvile er en meget, meget skrøbelig proces, og det øjeblik, at der bliver affyret en raket, der kan våbenhvilen sådan set slutte. Morten Pæk.